Kolossenserne 2:14 15. Han, og det vil sige Gud, slettede vores gældsbevis, det vil sige vores skyld, med alle dens bestemmelser imod os. Han fjernede det med at navle det på korset. Han afvæbnede magterne, afvæbnede myndighederne og stillede dem offentligt til skue og førte dem ind i triumftråd i Kristus. Hvis vi tager korset væk fra det her, så er det ikke noget andet ting, hvor Guds kraft kommer igen. Og derfor så kan vi ifølge 1. Korinther 1:18, kan man godt sige, at korset er det eneste, altså den kraft, det eneste grundlag for Guds omsorg for dig og for mig. Og vi har jo også læst, at korset, det var midlet til Satans totale nederlag. Der står jo, han afvæbnede magterne, og det vil sige Satans magter. Han afvæbnede Satans myndigheder på korset. Han vandt en sejr, og derfor er det så vigtigt, at vi får den her forståelse igen. Problemet er ved Guds kirke, hvis Satan kan skjule det her faktum for dig og mig, at det kun er gennem korset. Hvis han skjuler korsets kraft, erstatter det med blå lys og med teologi og både det ene og det andet, så kommer han til at have magten over os. For den eneste årsag, den eneste måde, hvor du kan leve sejrende over djævlen, hvor du kan stå og stå igennem alle Satans angreb, det er ved at aktivere ham, som bor i dig. Så vi læser i 1. Johannes 4:4. Der står, at han, som bor i dig, er større, end den er i verden. Men det er kun igennem korset. Hvis vi læser videre omkring det her med korset, så læser vi Hebræerbrevet 10-14. Og det står, at efter hans vilje er vi blevet helliget ved at Jesu Kristi legeme blev offret en gang for alle. Det vil sige, at det ene offer, som skete på korset, og nogle gange, da vi ser et kors, så ser vi en person, der hænger med landeglade, ser meget pænt ud, men korset, det er brutalt. Det var der, hvor Guds søn betalte for dine og mine synder. Vi læser videre. En hver anden præst, og det er det samme med religionen i dag. Så bare nødt til at sige det der, at det ikke er nogen frelse i en pinseteologi, en apostolsk teologi, eller en emissionsteologi, eller luthersk teologi, eller i en katolsk teologi. Det er ikke frelse i teologi, det er frelse, det er frihed igennem Jesu kors. Og så kan man komme i et fællesskab. Et fællesskab frelser ikke. Jesus Kristus frelser. Bare så får det på plads. Halleluja. En ved anden præst står dag efter dag og laver tjeneste og frembærer regelmæssigt det samme offer, som alligevel aldrig kan fjerne synder. Men denne præst, som hedder Jesus Kristus, han har frembåret et eneste evigt guld. Jeg kan godt lide det her. Et eneste, kun et offer, og det er evigt guld, det gælder for evigt, for synder. Og derefter har han taget sæde, han sidder ved Guds højre hånd, hvor han venter på, at resten af fjender skal blive underlagt. Vi kan også læse, at korset er faktisk den eneste kraftkilde til, at vi virkelig kan leve som sejrende kristne. Hvorfor? Fordi vi læser nu i Romerbrevet, kapitel 6, vers 6 og 7. Og det her står det ikke, at vi tror eller vi mener, men vi ved, at vores gamle menneske er blevet korsfæstet sammen med Kristus for at legeme, som ligger under for synden, skulle tilintetgøres, så vi ikke længere skal trælle for synden. Den der død er frigjort fra synden.
Galaterne 5:24 læser vi, at de, der hører Jesus Kristus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og så videre. Hvis vi tager alle de her skrifter, hvis vi tager korset bort, hvis det ikke stod i Bibelen, at det er Guds kraft, at korset, det er os, for os, der frelses, er det Guds kraft. Hvis du tog korset væk, hvad andet har du? Hvad andet har vi? Og det er derfor, vi må komme væk fra det her, som menneske lærer om. Bibelen lærer, at det gennem hans offer, det som Gud har offret for dig og mig, det er der, vi kan hente vores kraft igennem. Og det er på tide at blive connected. Han siger også det der, han har slettet dit gældsbevis. Kolossenserne 2:14-15. Alt, som du skylder Gud, alle de bestemmelser, alt, som du var skyldig til, har han slet. Han har fjernet det. Bibelen siger, han har fjernet, han har navlet det på korset. Læs det selv. Og han afvæbnede også magt. Da du forstår korset, da jeg forstår korset, der kan være meget stort problem, kan det være for os, at overhovedet at modtage, at forstå tingene. Men hvis du forstår, at han har vundet sejr, har han vundet sejr, så har han vundet sejr. Det er det, som er så vigtigt. Har han vundet sejr? Bibelen siger det. Han vandt sejren. Bibelen siger, han har tilføjet Satan et totalt nederlag, et evigt nederlag, et uomstødeligt nederlag. Og det står i Kolossenserne 2:14-15. Og det er der, vi må læse skriften. Læs skriften, se efter, hvad har Gud gjort for dig. Husk bare den her, som vi deler i dag. Korsets kraft er det eneste kraft og det eneste grundlag for Guds omsorg for dig. Og korset, det var et middel, som Gud brugte til at tilintetgøre Satan og til at tilføre ham et nederlag. Derfor er det så vigtigt at holde fokus på, hvad han har gjort gennem korset.